Danmarks Radio program 2. God aften og velkommen til Musikaften. Og vi indleder med Beyond Logic, komponeret og dirigeret af Ray Pitts. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Radioens Big Band opførte Ray Pitts kompositionen Beyond Logic under ledelse af komponisten. Og det var et stykke, som var tilegnet aftens hovedperson ved denne Sonnenpriskoncert i december 84, trompetisten med meget mere, Miles Davis. Solisten vi hørte var Vincent Nielsen på bassoon, Jens Vinter på trompet og Jesper Thiele på klarinet.